Hej alle sammen og velkommen til part 3 nu, tror jeg i hvert fald. Ja, kan vi redde? Men lad os lige gå ned og kigge på det der også. Ikke tryk på noget virkelig. Der var noget med Harry Maguire blev kontaktet. Lad os lige se dem. Han er lille. Vi vil gerne sælge ham. Ja, Jeg bare føje ham til transferlisten. Altså, jeg skulle da lige gå. Kom, lad os spille. Fortsæt. Den kamp bliver spændende. Spiller vi den? Ja. Ja, jeg går væk. 0! Så sælg mig for 0, men vi har brug for det. Kom 14 milliarder, det er 14 milliarder. Det er semifinal. Vi spiller stadig til 3, ikke? Hvis vi vinder den her, er vi så ikke i finalen? Jo. Lige Hvad gør du nu? tilbage. Nej, er der. Jeg går det. Kom der. Nej, vi siger ikke lige til. Jeg synes, vi er ret godt i gang med at redde med nu. Ja, det synes jeg også. Hvis vi kan vinde i Europa League med dem, så er det nu. Det er lidt synd, at de ikke er i Champions League. Ja, vi ikke kan vinde Champions League med dem. Men vi kan vinde Europa League og rent faktisk redde dem. For der er Vinde Europa League? Ja. Jeg føler lidt, de er begyndt at komme med et comeback i virkeligheden. Lidt. Ja, men det er kun fordi, de lige har vundet over City. Nej, de har også vundet ret mange kampe. Ja, også mod Everton. Det var også... Sådan en skal vi score. Ja, men det er der nu store. Stolpemester. Ja. Men det var lidt en urealistisk transfer. Der var Nunes som en... Ja, det tror jeg ikke skal. Firkant. Ikke prøv den. Nej, jeg tror ikke, det var for tidligt. Nej, vi må ikke blive sat. Har vi sat den på et eller andet amatør? Kan man Nej, det har vi ikke, fordi så ville de ikke spille så godt, tro mig. Hvad har vi Det så var sat? også for uge. Hvad har vi så sat den på? Nej, næste gang så er det verdensklasse. Det har jeg lige ikke. Hvad? Glemmer han bolden? Du skal ikke glemme bolden. Nå, det er sikkert fordi, prøv at se ned på jorden, det er regnvejr. Så stopper det lige. Ja, jeg stopper. Ja, hold øje. Hvis han overhovedet skal bruge hovedet, så rammer det gigantiske mål, altså. Jeg vil tage den nu. Det kunne måske godt ende som en kamp, hvor vi skulle spille hele. Nej, det håber vi ikke. Og Tjaki, han er virkelig god. Værst. Kun for 17 minutter. Vi gav så 18. Ha! Ringen. Afsted. Indover. Altså, han glemmer hele tiden bolden, Rasmus Højlund. Sakse. Ikke sakse. Men faktisk, det lige kan være god, synes jeg. Jesus. Det der kan ikke være mig heller. Jeg peger lige på målet. Måske skal vi sælge Rasmus. Nej, vi skal for guds skyld ikke. Ind og... Jeg har købt Filippe også lavet den her video. Det er ikke en person, der spiller. Slap nu af.
Det er ikke finale. Ej, men vil vi i finalen? Hvem er ikke det? Vi er stået. Det skal du dog også selv. Ja, også. Det tror jeg. Det var han selv nu. Så går der dog fri. Du løber væk fra målet. Så er det også svært at spille. Skal jeg kun tage? Du svarer ikke. Nu bliver vi stemt mig selv, jeg er lige der. En skidt kamp på vejen. Jeg synes også, at det er lidt forkert at spille. Er det første kamp, jeg spiller en helt anden? Stop! Please. Ja, det er godt sagt. Vi må ikke spille med den her. Så er det simulation. Please. Vi holder den. Det er vigtigt. Det er finale. Jeg glæder mig til at se. Vent lige. Nej. Vinder vi? FA Cup. Den spiller vi ikke. Men vi har lige spillet en kamp. Måske. Skal vi ikke prøve at finde noget forsvars? Rashford er ikke tilfreds. Og han er alt som forholdet. Ja. Jeg er heller ikke så tilfreds. Lad os lige prøve at lidt. Jeg har lige dansk hjerte. Skal vi ikke finde en forsvarsspiller? Jo, men hvem er der? Nej. Han der hedder mit navn til forsvar. Til forsvar. Nu skal vi fandme ikke have. Sådan der. Hvad tænker du, vi skal gøre? Ja, bare sådan der. Nej. Høves vi overhovedet forsvaret? Vi forsvarer vel fint, sådan der ikke Vi har ikke så mange, hvad hedder det? Han er ikke så meget energi. Det er lige meget, det får han til, når vi skal følge kampen. Han har spillet meget. Lad os lige prøve at finde en. Er der nogen, som lige kommer op i det? Brasil fra Barca. Han kan blive til noget stort. Kun det? Paulo Brasil. Men han er ikke så højt rated. Han kan blive højt rated. Så er der mange sæsoner. Men de er kun 12. Så de 12. Ja, nej. Det er ikke 26. Nej, jeg begyndte for længe med klubben. Hvad giver vi? 12 mil og 500.000. Okay, jeg smager det. Transfer kan jeg godt. Okay, så godt. Budget, vi har 74. Hej, drenge. Hej. Jo. Far. Ja, Kan vi godt spille fodbold sådan? det kan vi. Ja. Hej, Pernille. Har det været en god dag? Ja. Det var godt. Spiller I ikke lidt meget computer? Skal I ikke lave noget andet? Jo, vi går ned efter den her. Okay. Hej, jeg ved ikke, at det er. Har du spist på det så længe? Så må jeg lave videre på den en anden dag, desværre. Du har godt nok mega meget. Vi får lige ham til klubben. Men vi får lige ham til klubben. Okay, Og så spiller vi nok også lige den kamp der, tænker jeg. accepteret. Ja. Nej, ikke reserve,
Helt seriøst. Hvorfor? Det var bare ikke mig. Det har været dig, der har trykket reserve. Hvorfor har du det? 5 år. Hvorfor har det været mig? Hvordan kan det ikke være dig? Hvordan kan det ikke være dig? Fordi jeg stod over og skulle lukke dig. Så har du gjort det inden. Okay, kom. Nej, hvorfor? Kan jeg ikke prøve computeren? Vi skifter. Vi ser på en måde. Bare giv mig 38. 50! Okay. Ja. Så 12, hvad koster det egentlig? hvad det hedder. Lad os lige spille den sidste kamp. Ja, lad os spille den sidste kamp. Lad os lige få ham ind på holdet. Please. Gå plads. I stedet for delete. Ja. Ja. Og så er det vel kampdag. Hvad spiller vi egentlig? Men vi simulerer den, fordi vi har jo... Vi kan godt lige spille. Bare til 3. Nej, fordi Det kommer an på, hvad vi det har er. lige spillet det er FA Cup. Vi har lige spillet mod dem. Jamen, det kommer an på, om det er kvartfinale eller sådan. Ja. Om det er 3. Den simulerer vi der. Det er Arsenal. Ja, okay, vi har lige spillet mod Arsenal. Nu gik du tilbage. Hurtigt simulere. Ah, okay. Det er også lige meget. Nej, vi skulle ikke have gjort det. Så tror jeg, at vi stopper for nu. Det var bare 3. 4, tror jeg det var. Nej, det var 3. Var det 3? Okay. Men Like og subscribe for part. så må vi lave videre en anden dag, tænker jeg. Ja. Hej. Vi ses.